Selofase 1-enhed er en forskningsenhed på Bispebjerg Hospital. Jeg skal lige have lov at måle dit blodtryk. Enheden har 2 overordnede formål. På den ene side skal vi kunne gennemføre tidlige de såkaldte fase 1-forsøg med lægemidler på raske forsøgspersoner i samarbejde med medicinindustrielle partnere. Vi er dog ikke begrænset her i det, vi også efter behov kan lave fase 2 og fase 3-undersøgelse. Og PT er vi netop i gang med et større studie på KOL-patienter. På den anden side er enheden også et tilbud til forskere på regionens hospitaler, som vederlagsfrit skal kunne komme her og benytte vores faciliteter til deres egen forsøg. Selo-enheden råder over 2 sengestuer med henholdsvis 6 og 4 senge, som kan udvides til i alt 12 senge. Her har vi så en af sengestuerne, den største af dem. Der er 6 senge med mulighed for udvidelse til 8. Der er relevant monitoreringsudstyr i form af blodtryksmåling og pulsmåling, og vi har telemetriudstyr til alle sengepladserne. I tæt relation til sengestuerne har vi et laboratorium, som vi anvender til forberedelse af blodprøvetagning og behandling af prøverne efterfølgende. Vi råder over kølecentrifuger, køleskabe, 20-graders fryser og 80-graders fryser i kælderen, og endvidere udstyr til konventionel urinundersøgelse. Visse studier kræver, at vi blander medicin ind i indgift til patienterne. Til det formål har vi et medicinblandingsrum med en lafbænk. Vi har også et undersøgelsesrum, vi bruger til screening og forundersøgelse af patienter og forsøgspersoner. Vi har et opholdsrum til patienter og forsøgspersoner, som de kan bruge til almindelig adspredelse i form af fjernsynskigning, avislæsning og spisning.